Darko, et ærgerligt nederlag i en kamp, der bølger frem og tilbage med meget skiftende moment. Hvordan ser du kampen? Ja, som du siger, det bølgede meget, men jeg synes egentlig, vi spillede en solid første halvleg. Offensivt svang i bolden, og alle sammen var involveret, så faldt vi lidt fra hinanden i anden halvleg. Vi spiller vores spil, men Horsens blev også lidt mere aggressiv og spillede noget andet slags forsvar. Så kredit til dem, de var bedre end os i anden halvleg. Meget bedre end os. Du spillede sidste år i svenske Södertalje, hvor du havde stor succes, men vælger så at skifte til Bakken Bears. Hvordan kan det være, og hvordan kan det være, at det ikke er blevet Horsens IC, du skiftede tilbage til? Jeg havde bare lyst til at spille i Bakken. Ja, så simpelt kan det siges. Men hvordan er det så at spille mod sin gamle klub? Ja, det var fedt. Altså, nu er der ikke så mange af de samme spillere som dengang, men Arnel er der jo stadig. Jeg havde gerne vundet den her kamp for hans skyld, for jeg ved, at han bliver glad, når jeg vinder, men jeg er nok stadig glad i dag. Men hvordan ser du så selve kulissen og arrangementet her? Der er lidt over 5.000 mennesker i dag. Er det god lyd? Fedt, altså det var fedt at spille her. Godt arrangement, altså ikke så meget at sige det. Det var fedt, og selvfølgelig er det bare ærgerligt, at vi så taber i dag. Men alt det her, jeg håber, at alle tilskuerne var underholdt, og det gik hjem med en god oplevelse. Så det er fint. Men hvad kan I så tage med videre i forhold til at komme op på hesten igen? I har trods alt vundet stort set råb og stup i sæsonen. Ja, så jeg tænker, det er egentlig meget godt, at vi taber lige nu. Nogle gange har man bare brug for et nederlag, og jeg tænker, det er et meget godt tidspunkt. Men ja, vi skal tilbage i træningslokalet i morgen, og så skal vi se frem til tirsdagens kamp mod Typhoon, som kan blive en meget vigtig kamp med vores Europa Cup. Tak skal du have. Tak for det. Ja.